Hej, jeg hedder Maria Kahr, og jeg er ordblind. Jeg er også forælder til en ordblind. Derfor har jeg lavet disse videoer, og håber, at andre familier får lige så meget glæde af dem. I denne video vil jeg fortælle om resultatet af en ordblindtest. Den test, jeg vil fortælle om, er ordblindetest.nu. Den er på en side, og den ser sådan her ud. Det, der nok falder i øjnene lige når man ser den, det er den her bjælke, som vi har her, som er rød, gul og grøn, fordi man tænker, hvor er mit barn henne? Man kan så se heroppe, hvad man har fået, og alt efter hvilken tal man har fået, så er man enten i rød, gul eller grøn. Men forældre, lad nu være med kun at bruge det på det. Nu fortæller jeg lidt mere om testen. Allerførst så er der herom på det øverste, der er der en testrapport for Lukas, og ofte står der også et navn, det har jeg selvfølgelig fjernet her. Så står der stammeoplysninger, navn, der skal man selv skrive ind, så der skriver man ofte kun fornavn, så er der ens CPR-nummer her, jeg har selvfølgelig også fjernet de sidste. Så er det hvilken institution, der har lavet testen, og her er det så Solbjergskolen, og de har så et nummer, og det er lidt uden for Aarhus. Så står der vejlederens navn, Mia her, jeg har slettet efternavnet, fordi de vedrører selvfølgelig ikke andre. Så står der, hvornår man har lavet testen, og I kan se her, her er den lavet den 3. i 5. 2017, og den er afsluttet den 17. i 5. Så det vil sige, at det er over flere dage, den her test den er blevet lavet. Derudover så har man, som jeg også fortalte jer før, ordblinde testscoren, som er 69, og alt under 73, der er man så blevet rød. Nu må I ikke hænge op på det her, fordi det her det er for eksempel en test fra 6. klasse af, og der er tallet 92, så det her det er kun for den her test. Jeg kommer tilbage til det lidt senere, hvor jeg har to ordblindeteste for at fortælle, hvordan det ser ud. Jeg springer lige det nederste over her, så går jeg, eller midterste over, og så går jeg ned til det nederste hernede. Der er der nogle, et spørgeskema, som man skal svare. Allerførst skal man svare her, det er modersmål. Der skal man skrive, om dansk er det første sprog, man lærte, og de her besvarelser, der kan man sige ja, nej eller måske. Så ordblinde historie, der er der fire spørgsmål, og de fire spørgsmål, de går sådan lidt på, om man har haft noget støtte, eller om, altså hvordan det er gået tidligere i skolen. Så der siger man også ja, nej eller måske. Og til allersidst, så er det ens egen opfattelse, om man har haft svært ved at læse og skrive, eller om man stadig har det, eller om man selv for eksempel tror, at man er ordblind. Jeg vil rigtig gerne sige til forældrene, at alt efter hvilke nogle svar, de kommer med her over børnene, så diskuterer det lige med jeres børn, eller spørg ind til, hvorfor har de svaret ja, hvorfor har de svaret nej, og hvorfor har de svaret måske, og især få uddybet de spørgsmål, som I måske troede var et helt andet svar fra jeres barn. Nu kommer vi lidt til det her med de to tests. Jeg har taget to tester med her, en Lukas og en Karoline. Lukas, den er for eksempel taget i 6. klasse, så derfor hedder det 92. Hvorimod Karolines her, den er taget i 9. klasse, så den hedder simpelthen den hedder 100. Så derfor kan man ikke altid sammenligne. Den måde, jeg vil råde jer til at sammenligne på, det er, som I kan se her med det røde, det er, at jeg har givet en Lukas minus 4, og jeg har givet en Karoline minus 17. Jeg kommer lige tilbage til det om lidt, hvorfra jeg er kommet til det, men det, hvis du ser, så står der 69 og 64, og det lyder jo ikke som om, det er langt væk fra hinanden, men når man siger minus 4 og minus 17, så kan man godt høre, at Karoline her er meget mere ordblind, end Lukas er, fordi Lukas har kun minus 4 og minus 17. Det jeg simpelthen har gjort, det er, hvis vi tager Lukas' her, det er, at jeg har taget det tal, der står her, det er 73, og så har jeg minuset med 69, og det giver så minus 4. Og du kan se her ved Karolines, der er det ikke de to tal, der er ved det røde, altså f.eks. mellem Lukas' ved det røde og gule, det er 73, hvorimod ved Karolines, der er det 81, og imellem det gule og grønne, der er det 81 ved Lukas og 88 ved Karoline. Så derfor må man simpelthen ikke sammenligne. Man må ikke sige, at man har et barn, der er ordblind, der har fået 69, eller man har et barn, der er ordblind og fået 64, fordi
det, man kan simpelthen ikke sammenligne det andet end det samme årgang, man sammenligner med. Så husk det, forældre. Hellere lave den her med, at man tager tallet og så siger, jamen jeg er minus 4 ordblind, eller jeg er minus 17 ordblind. Og så fortæl de andre, hvordan I har regnet ud, fordi så kan de også komme med et minustal til jer. Den midterste del, det er faktisk den, der er allermest vigtig. Det er faktisk for, den siger faktisk, om den her test, der er blevet taget af jeres børn, om den egentlig er rigtig ok. Det er deltesten. Der er find stavemåden, find det, der lyder som et ord, og så er der ordforrådet. Og det er simpelthen ordforrådet, der er det vigtigste. Hernede, der skal der helst stå 15 ud af 15. Og hvis der ikke står 15 ud af 15, så skal der minimum gerne stå 14 ud af 15. Fordi hvis der ikke gør det, så har teksten simpelthen været for svær, og så får de et meget dårligere tal. Heroppe, der kan man så finde ud af, hvor mange rigtige de har lavet. For eksempel her med Lukas, der har han lavet 28 rigtige ud af 32, og det giver så en besvarelse på 88%. Det er 6 rigtige per minut, og det giver så en delscore på 68. Find ord, der lyder som et ord, der har han så kun 13 ud af 23, og det er 57% rigtigt, og det er 2 rigtige per minut, og der har han så fået en delscore på 70. Og så tager man så de her to tal og plusser dem med hinanden og dividerer dem med 2, og det er så der, hvor man så får tallet herom. I kan også se det med Karolines herovre. Der tager man 60 og 67 og dividerer det med 2, og så ender man så på 64. Man runder selvfølgelig op, så det bliver et lige tal. Men det er sådan her, den ser ud. Jeg har lavet sådan lidt røde streger rundt omkring. Det er netop det der med, at husk altid, inden man sammenligner, at man har, at man kigger, at det er den samme årgang, man gør med, eller også så tage det der med minustallet her. Husk at tjekke hernede, at tallene, at det er 15 af 15, eller minimum 14 af 15. Og så prøv at se, hvor lang tid er der gået. Har de kun haft en halv dag, eller en halv time til det, og det har været en dårlig dag, så kan det også godt være, at de har klaret sig dårligt, eller har det været en super god dag og fået rigtig, rigtig gode, så kan det være, at de er blevet testet bedre, end de egentlig reelt er. Så husk og hvad skal man sige, den her må selvfølgelig ikke stå alene overhovedet, men som forældre husk at tænke lidt over, hvordan den er. Yes, det var alt for i dag. Jeg håber, at I blev klogere, og ellers så må I skrive hernede, og så skal jeg prøve at besvare det så godt, som jeg kan. Men det var i hvert fald mig, som både er ordblind, men også forældre til en ordblind. Det var det, jeg kunne få ud af testen. Tak fordi du fulgte med. Hej hej.